Hoveder, når vi fyrer de her gevaldige våben af, så se lige på mig en gang. Det her det er meget vigtigt. Her har jeg en finger. Og her har jeg en finger på den anden hånd. Dem tager man i jeres egen fingre, tager og putter ind i ørerne, og så trykker I så langt ind, at fingrene næsten rører hinanden. For så eksploderer jeres hoveder ikke, når vi fyrer disse frygtelige våben af. Er I klar? Hvis I kan høre det, jeg sagde, så er I ikke klar. Tag nu jeres fingre i ørerne. Ja. Først skal vi fyre en drabelig hale. Værsgo, herre kanoner. Ja. Det var jo næsten en helt salve, vi fyrede i der. Men det var jo de lette skyts her. Nu skal vi til kanonen, og der vil jeg godt bede jer om at dukke jer lidt, når vi skal flytte den ind. Det er godt. Vi sigter lidt højt, men for en sikkerheds skyld. Nu er det meget vigtigt at kigge godt efter her. Denne kanon er kendt for at kunne skyde hele byer i grus. Selv de tykkeste mure er ingen mand. Den slynger en kæmpe stenkugle afsted, og de største borgherrer ryster i bukserne. Nu er det meget vigtigt, at I tager de her fingre og putter godt ind i ørerne, for det her, det er som at tordnen bragt ned fra himlen. Løs hultkanonen, værsgo, der må skydes, og I dukker jer lidt. Ja, det var løgn. Er I okay? Ja, der er et hul ved siden af, men det var...